Velkommen til den her grønne talk, som handler om bæredygtighed og bundlinjer. Og vi har inviteret direktøren for EVI, Lars Bonderup Bjørn. Tak fordi du vil komme. Og vi skal have en snak om selvfølgelig om energi. Og vi skal også snakke om kultur, og vi skal snakke om at være boomer, og vi skal snakke om at være bæredygtig aktivist. Og Lars, jeg bemærkede, at du har omtalt dig selv som boomer. Men altså, nu har jeg jo tjekket op, hvor gammel du er. Og du er jo ikke gammel nok til at være boomer, fordi boomerne, det er jo babyboom-generationen efter 2. verdenskrig, så gammel er du ikke. Så hvordan kan det være, at du kaldte dig selv for boomer? Hvad var det for en anledning? Ja, jeg synes, det sjove ved det var mere det at reflektere lidt over, hvordan man skifter mellem generationerne, og vi har meget forskellige perspektiver afhængig af, hvor gamle vi er. Så der er jo en generation, de rigtige boomer, som kan huske dengang, at der var energikriser og alt. Det handler om at spare på pengene. Det er så lige blevet aktuelt igen. Men ellers har vi jo så haft en generation derefter, som jeg selv sådan lige er på kanten af, der voksede op i en tid, hvor at det var egentlig ligegyldigt, alt det med energi. Det var ikke noget, vi snakkede om. Og så er der kommet unge generationen, som er der nu, og som tror, at jorden går under stort set hver dag. Eller lever med klimaangst, og hvad vi nu kan betegne det som. Og det er 3 meget forskellige perspektiver, som vi skal tage alvorligt alle sammen. Min generation er den sværeste at tale til, fordi vi har bare lært det lige meget. Hvorimod at de unge, de vil rigtig gerne kalde på handling, men gør ikke ret meget selv. Og dem, der måske faktisk gør mest og lever et nøjsomt liv og ikke bruger ret meget, det er så de gamle, men det er også dem, som er mest imod hele den her klimasnak. Så der er rigtig mange sjove dilemmaer i den snak om boomer. Så du bruger det også lidt for at komme i tale med nogen, for at få snakket bæredygtighed på nye måder? Helt klart. Det handler om at få skabt dialogen. Og så har vi jo så fået uventet hjælp af Putin i alt det her. Og det har selvfølgelig gjort, at det perspektiv, der hedder at spare på pengene og få gassen væk, komme over på mere grøn strøm, det lige pludselig bare ikke kan gå stærkt nok. Og det skaber så nogle helt nye dilemmaer, fordi nu er folk jo sure over, at de ikke kan få fjernvarme, og ikke har fået det i sidste uge, selvom de egentlig blev tilbudt det i 10 år. Så I går fra at have 25 kundehenvendelser på fjernvarme til at have flere hundrede lige pludselig? Det er mildt sagt. Det er totalt eksploderet. Vi har haft, indtil Ukrainekrigen brød ud, der var det sådan normalt, hvis der var et fjernvarmearrangement, så kom der måske en 25, 30, 40 mennesker, hvis det gik vildt for sig. Nu ser vi, at der møder 7, 8, 900 op til sådan nogle arrangementer. Og folk er selvfølgelig bekymrede for deres private økonomi. Man kan også se, at det er meningsfuldt at skifte, fordi det også bidrager til en omstilling. Så det har ligesom hele den rigtige spilleplade for sig nu. Og du kom jo, inden du kom til EVI, der kom du sådan fra den tunge sværindustri nærmest, ikke? Og så det øjeblik, du træder ind ad døren, det er den grønne nøgle, du sætter i døren hos EVI. Og jeg tænker lidt, at man godt kan kalde dig sådan en corporate activist, sådan en, der bruger din position som direktør i en virksomhed til at skabe noget handling. Altså for mit eget vedkommende, der købte jeg grøn strøm ude hos dig, ringede og fik lavet sådan en aftale for nogle år siden, og betalte lidt ekstra, og jeg tænkte, det kan jeg godt leve med. Du træffede så et valg på vegne af alle andre, og sagde, det kan I godt leve med. Hvad var det for en beslutning, du træffede omkring den grønne strøm? Jamen det vi oplevede, det er jo, at det er meget, meget svært for de fleste mennesker at forholde sig til, hvad det betyder at købe grøn strøm, og kan man nu stole på det, og er det ok? Og så vendte vi det på hovedet og sagde, hvis vi træffer beslutningen for alle, og siger, at I skal have grøn strøm, så har vi jo så til gengæld en forpligtelse som virksomhed til at kan stå på mål for, at det også er i orden, det vi laver. Så vi gjorde en indsats ud af at finde ud af, hvad skal der til, for at alle kan få grøn strøm, hvor meget kommer det til at koste ekstra. Og det viste sig så faktisk at være ret beskedent, når vi gjorde det for alle. Så det blev endda en fordel, sådan gennemsnitligt, hvis man gjorde det for alle. Men det var da også med ondt i maven, for at være helt ærlig, fordi det var der med risiko for, at der er nogle kunder, der siger, at vi vil ikke betale det ekstra, det grønne strøm koster. Og der har været nogle ganske få stykker, men vi har så også oplevet det modsatte, at der kom kunder til, som sagde, hvor er det fedt, der er en virksomhed, der har en holdning, og som bare forlanger, at sådan skal det være. Men vi oplever så ikke, at vi har så et niveau mere, og det er en noget større beslutning, hvis vi skal tvinge alle kunder over på sådan grøn strøm, hvor man også bidrager til noget virkelig meget ekstra. Og det kan der lægges mange økonomiske niveauer i, og det er, der ser vi
meget, meget få kunder vælge det til selv. Og vi er ikke der endnu, hvor vi sådan kan sige, det her, det tør vi tvinge alle over på. Men det er mere, fordi vi ikke har formuleret konceptet endnu. Vi tænker den vej. Altså nu er jeg nysgerrig. At der er et niveau over det, at man tilvalgte grøn strøm. Nu har alle fået det. Men hvad siger du, der er et niveau over? Hvad vil det sige? Ja, men det betyder, at når vi sætter alle over på grøn strøm, så betyder det, at alt det strøm, vi køber, det er bakket op af certifikater på vindmøller, vandkraft, solceller på en eller anden måde. Og det gør jo, at vi derved fremmer investeringslysten i vind, vand og sol. Men der kan jo gøres meget mere. Vi kunne deltage i noget CO2-fangst, i noget skovrejsning, altså der kunne være mange ting, som kunne bidrage til klimaomstillingen. Og det koster alt sammen mange penge, og det skal vi finde et niveau af, sådan at kunderne også kan tåle, at de får den ekstra pris. Fordi det hjælper jo ikke noget, hvis resultatet bliver, at kunderne så siger, nu blev det for dyrt, og nu går vi så vores vej. Og der er det en svær tid, og det prøver vi at veje af nu, fordi når borgerne i det hele taget er meget indstillet på at skifte over til varmepumper og til fjernvarme og gøre noget på grund af prisniveauet, så behøver vi jo ikke sådan at skubbe ekstra til det. Så skubber vi bare til folks dårlige økonomi. Så der holder vi lidt igen lige nu. Så der er også et loft for, hvad man kan skubbe på som virksomhed over for kunderne. Det er I opmærksom på. Men det vil sige, da jeg så under vores juletræ hjemme hos os, der er der hvert år en gave, hvor der står til far fra far. Og jeg har tidligere fået nogle sjove gaver. I år der fik jeg sjovt nok CO2-fangst i julegave af mig selv. Så jeg havde købt for 25 euro CO2-fangst og fik et diplom for det her Climeworks op i Island. Vil det sige, at jeg rent faktisk kunne få det samme på min elregning ved at lige at gå op i den ekstra grønne afdeling? Ja, det vil så kræve, at vi tog det produkt og lagde ind i vores portefølje. Og det gør vi ikke lige nu, fordi der er stor forskel på, når man som privatperson kan træffe sådan en beslutning om at købe noget CO2-fangst, og så til at være en koncern som EVI, som skal kunne stå på mål for, at den CO2-fangst, den faktisk sker. Og der er erfaringerne med CO2-fangst endnu, at det er ikke så super vellykket. Det bliver der investeret rigtig mange forskningskroner i, og det skal også nok komme en eller anden dag, men det er der ikke helt endnu. Så det kræver, at I har brug for nogle flere valideringer, før I kan lægge det ind i porteføljen? Helt klart, og der kan vi se nogle andre tiltag, som er mere sikre og som er mere oplagte at lægge ind. Nu sagde du lige, at du havde lidt ondt i maven den dag, du traf den beslutning om den grønne strøm til alle. Det blev vel modtaget, kan vi så regne ud, af kunderne. Hvad med medarbejderne ude hos EVI? Hvad har det betydet i forhold til deres lyst til at komme med nye forslag? Jamen det er jo klart, at når vi som virksomhed tør have en holdning, og det her det var faktisk på en medarbejders forslag, vel at mærke, så gør det jo, at der også og man ser, at der er opbakning for kunderne, så bliver der jo en stolthed hos medarbejderne over, at vi deltager i at turde have holdninger, og så går snakken jo i gang, og så udvikler der sig jo flere og flere forslag. Men der er også en stor bevidsthed om, at det skal hænge sammen samtidig. Og den sammenhæng, den introducerede du med det samme, da du kom ind i virksomheden. Der blev faktisk solgt nogle aktiviteter fra med det samme. Hvad var det for en type aktiviteter? Jamen, da jeg kom, der var det jo, der betragtede man EVI med andre øjne. Der var det en virksomhed, som mere var at se som en investeringsvirksomhed i forskellige udviklingsaktiviteter. Det var alt lige fra medikoteknik og brændselsceller og VVS-aktiviteter. Og der var mange sjove ting i porteføljen, telemedicin. Og der gjorde vi det, at vi fokuserede virksomheden, sådan at det kom til at handle om el, vand, varme med fibernet, og så over tiden med det grønne, med klimaperspektivet, med miljøperspektivet, miljø for vores vanddel selvfølgelig, og så i større og større grad, og det har vi brugt de seneste år på, sådan virkelig at sætte fokus på det, der hedder sektorkobling, hvor man optimerer samspillet mellem el og varme og transport og alle mulige sektorer. Fordi der kan vi faktisk hive rigtig mange CO2-gevinster ud af, når vi tænker på tværs af sektorer.
Og det her ord sektorkobling, det støder man på overalt i dagsordenen om den grønne omstilling. Kan du hjælpe os med at forstå det lidt? Hvad betyder sektorkobling på samfundsniveau, og hvad betyder det på virksomhedsniveau for EVI? Ja, men altså, hvis nu man skulle gøre det sådan, det er måske en lille smule banalt, men det er alligevel et meget konkret eksempel. Så er det swimmingpools i sommerhuse. Det er dejligt nemt at forstå. Vi ved alle sammen, at hvis man tager i et sommerhus, så er det dejligt at komme ind i en swimmingpool, hvor der er godt varmet op. Og der kunne man jo bare gøre det, man bruger strømmen til at varme vandet op med, og så er det det. Men man kunne også indstille sin swimmingpool efter, at den bliver varmet op, når nu der er masser af vind eller sol i energisystemet. Og så kunne man jo varme den ekstra meget op. Og lad os nu bare gøre det sjovt, og så gøre det til 38 grader varmt vand. Og det betyder jo så, at hvis vi er helt deroppe, at så kan vi også godt slukke for vandet igen, når der ikke er nok vind og nok sol i systemet. Og så får man integreret sommerhusudlejning med grøn omstilling i vind og sol. Det er sådan en meget simpel form for sektorkobling, men alligevel meget konkret med konkrete økonomiske gevinster faktisk. Og så med man kan udlægge det som fordel eller ulempe, fordi sommerhusbrugeren kan jo både få varmere vand, end man ellers ville have tilladt sig. Man må så også leve med, at temperaturen kan godt svinge, men hvis det er mellem 38 og 25 grader, så går det jo også nok. Men det er sådan en enklere ting. Så er der en hel masse steder, hvor vi kan gøre det her, også i transportsektoren, og alt den snak, der er om, at vi skal have brint og metanol og ammoniak, det er jo ikke fordi, at vi skal omstille energisektoren i sig selv, men det er fordi, vi har nogle skibe, som forurener lige så meget som resten af Danmark til sammen. Så de skal have et andet brændstof, og der kan man så bruge strøm, for det er omsat til metanol eller ammoniak, og så få skibene til at sejle på det, ligesom med lastbilerne. Noget af det kan løses ved hjælp af batterier, det ser vi jo på bilparken, det kommer også mere og mere ind på lastbilerne. Men det der med at tænke sådan en anden sektor med ind i, hvordan er det, vi bruger energien, hvad er det for nogle energiformer, vi har i spil, det er det, der er super spændende i sektorkobling. Men svært åbenbart, fordi det lyder jo som indlysende rigtigt at snakke sammen og udveksle informationer, så man tager strømmen på det bedste tidspunkt. Men hvad er det, der er svært i det her? Du er lidt ude med riven efter politikerne, når de siger, nu lancerer vi sådan og sådan, men der mangler noget lovgivning. Ja, og det er fordi, at politikerne kan rigtig godt lide at snakke om det, som er langt væk fra os. Altså 2030, det er sådan det tidligste, og nu er de jo også begyndt at kalde det for 2032, kan jeg se, og så er det så 2050 problemstillingen, vi skal snakke om. Og det er jo super relevant og nødvendigt, måske endda at snakke 2080, hvis nu vi er sådan på skibsindustrien, fordi der er et skib, det har en levetid på 50 år, så fra at der bliver investeret i det, og man har valgt en motor, som måske kører på sværolie, og til den er ude igen, der går der rigtig, rigtig mange år. Og så skal der jo opfindes nogle teknologier til det, og dem er vi ikke helt sikre på, og de skal gøres kosteffektive, og det er jo alt sammen nødvendigheder på den lange bane, helt klart. Men der, hvor jeg kommer med kritikken og synes, det er problematisk, det er jo der, hvor at vi har faktisk teknologier, som kan tage masser af CO2-gevinster hjem, men som vi ikke må bruge på grund af nogle lovgivningsmæssige barrierer. Hvad er det for nogen, for eksempel? Jamen, det er, hvis vi, altså et af mit yndede eksempel af dem alle sammen, det er spildevand, og det er fordi, der er så meget energi i spildevand, så det er helt vildt. Og for at gøre det konkret, så er det jo, når vi går på toilet og lukker vand ud, eller vi skyller noget ud i vasken, eller, altså det kommer jo fra alle mulige kilder, det kommer også fra virksomheder. Det vand, det skal iltes, og når det bliver iltet, der vælger man et tidspunkt til at ilte på. Det kunne man forskyde, sådan man ilter, når der er masser af strøm i vindmøller eller solceller, og så lad være med at ilte, når nu at, der mangler strøm fra de grønne energikilder. Der er også rigtig meget varme i sådan noget spildevand, og det kan bruges i fjernvarmesystemet. Det gør vi ikke i dag. Vi gør det en lille smule, men der er rigtig meget mere potentiale. Faktisk så er der varmepotentiale i den danske spildevandssektor til 135.000 husstande, som bare kunne bringes i spil. Så kan man få gas, spildevandet og gasset, det kan så gå ud og afløse noget af det russiske gas, og det bliver sådan mere biogas-agtigt. Så der
Der er flere gevinster at hente, og det er bare ved at lade spildevandsselskabet gøre det, de kan. Men så oven i det, så kan spildevandsselskabet så også gå til en industrivirksomhed og lave nogle samarbejder med dem. Og det har vi et fremragende eksempel på i Danmark, det er i Kalundborg, hvor man har lavet sådan meget tætte samarbejder mellem virksomheder og spildevandsselskab. Og det har vist, at der kunne så komme endnu mere varme, endnu flere energibesparelser ud af det. Men lovgivningen står i vejen for det, fordi spildevandsselskabet får en straf, hvis de engagerer sig i det. Og så sidder man jo nok som spildevandsdirektør og tænker, hvorfor i alverden skulle jeg dog gøre det her? Og det er det nugældende lovgivning, der bare skal laves om, så er det løst, eller skal der mere til? Der skal ikke mere til. Altså, eksemplerne er derude, fordi der har været nogle direktører rundt omkring, der var tosset nok til at prøve det af, så det findes. Og der er selvfølgelig nogle justeringer, der skal foretages, men det er ret beset småting. Så det handler om, at lovgivningen kommer på plads. Så for verdensmålsdagen i dag i Kolding kan vi godt sende signalet om, at hvis der er ordfører inden for spildevand på Christiansborg, så må de gerne høre efter nu. Det kan vi roligt gøre, ja. Og det kan vi gøre på mange områder. Det gælder også på elnettet. Der er sådan en relativt simpel ting som at tænke el- og varmeudbygningen sammen. Altså, skal vi have individuelle varmepumper alle sammen, eller skal vi have fjernvarme? Nogle steder er det helt oplagt. Hvis man bor langt ude på landet, så skal man have individuel varmepumpe. Hvis man bor centralt i byen, så skal man have varme eller fjernvarme. Og så er der nogle steder, hvor vi har gråzoner. Men uanset hvad man skal vælge, så er der en konsekvens. Hvis vi skal have individuelle varmepumper, som kan køre på grøn strøm fra vindmøllerne, så skal der bygges elnet til det. Og det koster penge, så der skal vi også kigge på, er der elnet nok i forvejen. Og hvis der er det nogle steder, så kan det endda være, at en varmepumpe er et bedre alternativ end fjernvarme. Det kan det være i nogle tilfælde, og i andre tilfælde, der vil det være omvendt. Fordi det vil være for dyrt at lave eludbygningen. Så det er jo ikke sådan sort-hvidt, men vi tænker det hele i sektorer. Vi tænker som fjernvarme, eller varmepumper, eller elnet. Og har vi først de ting i spil, hvor vi har elektrificeret varmen, så kan vi begynde at lege med varmen også, fordi det er jo sådan en langsom energiform. Så kan vi varme huset en grad ekstra op, når der er masser af strøm i vindmøller og solceller. Og så kan vi lade den køle lidt af, og måske bare en grad eller to, men det giver relativt meget, når vi kan lade vores huse lige stå og køre en grad ned eller op. Og det kan vi sagtens leve med, fordi det gør huset i forvejen, hvis solen skinner udenfor, så får vi jo påvirkningen gennem vinduerne. Det er vi vant til. Så det er ikke noget problem for os at være i. Så løsningerne er her. Det er nogle beslutningsprocesser, der skal laves om. Når man sidder fra dit kontor og kigger ud over alle de her sådan, potentielle grønne løsninger, eller dem, der allerede findes, hvor er det så, du vil sige, at det batter mest? Altså, jeg kunne næsten høre, at der er penge i lortet med det der spildevand. Det kan vi godt sætte ind på. Hvor er der ellers de største potentialer set fra dit kontor? Jamen, der er penge i, altså hvis vi taler om, hvor vi kunne bruge pengene bedre, som siger, så spildevand, det er helt klart et af de store potentialer, men et kæmpe potentiale, og enormt potentiale faktisk, det er vores eksisterende vindmøller. Fordi de bliver lukket ned i dag, sådan 10-14% om året, og det gør de, fordi der ikke er match mellem det tidspunkt, hvor der kan produceres på, altså hvor vinden blæser, og så det tidspunkt, hvor vi forbruger. Så jo mere vi kan bringe teknologier i spil til at skubbe vores forbrug med, jo bedre kan vi udnytte den overskudsstrøm fra vindmøllerne. Og det kan jo være alt fra det meget simple, som er vaskemaskinen derhjemme. Det er der mange, der har hørt om, at de skal skubbe rundt med, hvornår de vasker. Mange tror så, at det er om natten, de skal gøre det. Det er ikke nødvendigvis rigtigt. Når der er solceller, eller den tid, vi går ind i nu, så bliver der mest produceret strøm i dagtimerne, og så vender det faktisk modsat. Men der er vaskemaskinen, det er sådan et lille, simpelt, meget let forståeligt bidrag. Men der er bare rigtig, rigtig mange steder. Altså fjernvarmesystemet, som jeg snakkede om før, det er jo enorme energimængder. Vi skubber ind i fjernvarmesystemet. Når vi producerer de grønne brændsler til transporten, så kan vi også producere det på nogle bestemte tidspunkter. Så der er rigtig, rigtig mange steder at hente det. Vi kan gøre det i vores store bygninger. De er enorme energiforbrugere og kan skubbe rundt med energiforbruget.
Vi startede med de unge og okay boomer tilgangen, og du vil gerne snakke til både den unge og den ældre generation, men lige nu har du en særlig interesse i at faktisk at få de unge med ombord, fordi i stedet for at der er nogen, der skælder dig ud, så vil du gerne have dem med ind i repræsentantskabet. Hvad er det, I påtænker at gøre? Jamen altså, vi skal have repræsentantskabsvalg her til efteråret, og jeg havde den sjove oplevelse her for 3 uger siden, hvor jeg var på til årsmødet i Green Power Danmark, at der var der en gruppe unge, som klagede sådan højlydt over, at de ikke kunne få lov til at få indflydelse. Og de syntes ikke, at der var handling nok, og så blev de spurgt, hvorfor de ikke stillede op til repræsentantskabet, og det syntes de bare ikke var spændende. Og de gad ikke at komme ind og sidde og høre på nogle sure gamle mænd, som sidder og gentager deres synspunkter. Og det er jo det første dilemma, at man gider ikke at komme ind, fordi der er nogen, der er veletableret i systemet, og ligesom har svært ved at lukke nogen ind. Så det skal vi kunne snakke højt om. Men det andet, og det var så det, hvor at jeg kom til at rejse mig op og skille de unge ud, det var, at vi ved EVI, der har vi 2,5 milliarder kroner stående i aktier og obligationer. De er der af gode grunde, fordi vi skal være sikre på, at vi kan investere i elnettet de næste mange, mange år. Men det er jo også penge, som kan bringes i spil og kan bidrage til grøn omstilling. Så det vil sige, at vi har faktisk musklerne til at gøre noget. Og derfor det kan godt være, at det lyder kedeligt med et repræsentantskab, men det er faktisk der, man sådan virkelig kan få indflydelse. Så er der så et niveau af, der hedder at gå i bestyrelsen derefter, men det behøver man ikke, hvis man er bange for det, eller ikke føler sig tryg ved det, og man skal også kunne vælges til det og sådan noget. Men alene det, at jeg på et repræsentantskabsmøde hører unge og ældre og mænd og kvinder tale om, hvad er det for nogle udfordringer, de ser, det giver jo rigtig, rigtig meget input til mig i min hverdag, til jeg kan gå tilbage til organisationen og snakke med dem om, hvad er det faktisk for nogle ting, der rører sig ude blandt herre- og fru trekantområdet, og som vi kan tage ind i og hjælpe klimaet på bedre vej. Vi sender den opfordring videre til de unge. Der er flere milliarder kroner hos EVI. Hvis man kan holde ud og høre på en boomer i gang imellem, så er det vejen ind. Der er repræsentantskabsvalg til efteråret. Tusind tak, Lars Bonderup Bjørn fra EVI, fordi du vil være med. Meget gerne.